Her er Jonna. Jonna drømmer om at finde den rigtige mand at stifte familie med. Så nu må vi se. Jeg regner 100% med at finde min kommende mand ved det her. Jeg glæder mig meget til at se, hvem det egentlig er, der sidder inde på restauranten. Jeg håber selvfølgelig, at det ender ud med det helt store drømmebriller. Nu vil jeg høre manden Ole, som Jonna skal på date med, hvad han forventer af Jonna. Jeg forventer i hvert fald, at hun kan give en hel tur i soveværelset. Kæft, hun er ulækker. Hej. Er vi programmer? Jo, så kom. Det var lidt voldsomt start. Ej, hvor er det en fin restaurant, du har fundet her, Ole. Det er noget rigtig fin mad. Mm. Det er den ægte vare. Ej. Nå, kæft, det smager godt det her. Ja, Ole, skal vi ikke gå op på værelse? Nu er klokken altså ved at være mange. Jo, det lyder som en fantastisk idé. Jeg spiser lige færdig. Og så boller vi. Ole, hvad tænker du sådan om bryllup? Jeg har skam helt andre interesser i dig. Her på aften lykkedes det Jonna og Ole at få noget privatliv. Og i løbet af nattens mulm og mørke flygtede Jonna. Sådan en video her, den er selvfølgelig ikke helt nem at lave. Så derfor så er der selvfølgelig også nogle fraklip, og de kommer. Det lyder vældig smart, den historie, du har. Hvad så, Ole? Må jeg få et lille godnatkys? Ole, mor. Det er sådan mere min afslappede stil. Jeg kan bare lige det her poloshirt, hvor der står op. Her kan du se alle mine hår på brystet. Dan og jeg har mødt i Thailand. Det.